Goddag, goddag. Så har vi den 15. september 2020. Og næste kapitel i Richard Templars bog, Guide til livet, regel nummer 37, hedder Pas på dig selv. Ikke pas dig selv, men pas på dig selv. Og det er sådan en af de der, jeg lavede faktisk en podcast i går, som så gik i ged, så nu laver jeg det lige hurtigt igen. Men det er en af de der kapitler, hvor jeg sådan... Altså man får, han anbefaler, at man spiser godt, og man dyrker motion, og spiser sundt, og dyrker motion, og får sin søvn, og sørger for, at man har det godt, og ikke udsætter sig selv for store farer, og så videre. Og ja, det kan jeg da godt. Det kan jeg da godt skrive med. Underskrive, men er der nogle mennesker, der egentlig ikke ved det? Jeg mener, er det virkelig nødvendigt at sige det ligefrem? Jeg ved godt, at det kunne være en del af en guide til livet, men helt ærligt, folk der ikke spiser ordentligt eller ikke dyrker motion, de ved da godt, de ikke gør det. Det er folk, altså medmindre de har en eller anden mental skavank af en art, så de ikke er i stand til at forstå, hvordan deres krop fungerer eller sådan, og hvad de har behov for. Ja, okay, men så er det nok ikke dem. Det er nok ikke dem, der læser bogen. Noget. Så dem, der læser sådan en bog, de ved godt, at hvis de er for fede, undertegnet inklusiv, jamen så er det fordi, der skal ændres noget. Ikke? Spis lidt mindre, spis bedre, dyrke lidt mere motion, forbrænde nogle flere kalorier. At lægge kosten om er jo ikke samme som, at man bliver sund, fordi kroppen skal jo også bruges, den energi, man optager, skal jo forbrændes og forbruges osv. Og det gør du blandt andet ved at dyrke motion. Og altså, jeg har et arbejde, hvor jeg bevæger mig rundt relativt meget. Jeg sidder ikke stille på en stol eller sådan. Så jeg får bevæget mig en del i stedet mellem 3 og 7.000 skridt om dagen. Ikke? Sådan noget i den dur, det er. Ikke? Så det er ikke fordi, at det er mega meget motion, men jeg får der noget. Men jeg skal selv blive bedre til at dyrke noget motion og komme ud og løbe, eller gå en tur, eller jeg har også en cykel, jeg godt kunne bruge. Den kunne også godt trænge til en kærlig hånd. Men der er jo, så ved man, er træt, og man er børn, og er der tid til det hele, ikke også? Så men det er igen, det er undskyldninger. Det er et spørgsmål at planlægge sig ud af det. Så jeg undskylder ikke mig selv. Men han gør også lidt det samme, han siger, man lever ikke selv op til de krav, men derfor kan han jo godt stille kravene til andre. Og ja, altså, men der må være en grænse for, hvor meget man kan opfordre andre til, når man ikke selv gør det. Eller sådan noget, hvis man ikke lever sundt og ikke dyrker motion og ikke får sin søvn, hvis det er sådan, det er for ham, forfatteren, så er det sådan lidt. Altså, jeg prøver at få den søvn, jeg skal have. Jeg prøver at sikre, at jeg ikke sidder stille hele dagen. Jeg spiser, jeg er på ketokur, sådan, så jeg smider nogle kilo og spiser sundere. Får ikke så mange kulhydrater. Så mener jeg selv, at jeg gør en rimelig indsats, og det kan stadigvæk blive bedre. Men hvis han er sådan mere eller mindre ligeglad, men samtidig fortæller andre, hvordan, så er jeg sgu lidt svært ved at tage det helt alvorligt. Ikke? Det svarer lidt til den der, du ved, slankekur på nettet, hvor der er så billeder af en stor, fed, usigneret personlighed, som reklamerer for, hvor vigtigt det er, at man gør tingene rigtigt. Ikke? Så det kan jeg ikke så seriøst. Ikke? Så der har jeg lidt sådan... Men hvis det er lidt svært at komme ud af hullerne og få gjort noget ved det, at man falder tilbage i, nå ja, det er jo meget rart at spise lidt chips om fredagen, og den der cola der på tilbud, den lokker lidt og så videre, ikke? At der er det jo noget med at teste sin standhaftighed. Og altså, jeg er en af de typer, der er god til at holde op med noget. Men jeg kan have svært ved, at der går sådan ligesom hverdag i det på en eller anden måde. Og så kan jeg godt miste lidt den der alvorlighed, jeg har efter et stykke tid, og sige, nå ja, okay, en enkelt kage kan der vel godt knive ned, ikke? Det ødelægger jo ikke det hele, vel? Men så skal man altså passe på, at man ikke bare ryger tilbage i folden igen,
Og så, nå okay, nu er vi tilbage igen, ikke? Så standhaftighed er, altså hvis man gerne vil udvikle sin standhaftighed og bevise noget over for sig selv, jamen så start med at lægge din mad om til noget sund mad. Prøv at finde en eller anden god idé til, hvad det kunne være for noget mad, du så skulle spise, ikke? Jeg hælder personligt til stenalderkost i en eller anden form, ikke? Og det er sådan set bare et spørgsmål om at undgå de værste kulhydrater, ikke? Undgå kartofler, undgå pasta, undgå ris, altså slik, selvfølgelig kager og sådan, ikke? Så du skifter over til en fedtforbrændingskur. Det er det, der virker for mig. Og lige så meget fordi, at ja, jo, så kan jeg ikke spise pizza, men jeg kan stadigvæk lave mange af de retter, hvis jeg bare lige omformer dem lidt, ikke? Og det er ikke så slemt, og det er også for at bevise over for sig selv, at man kan. Jeg tager sig sammen og siger, nu gør jeg det her, og så bliver det, som jeg har besluttet, ikke? Så jeg har ondt i låret, fordi jeg gik ind i en lue på et skab. Jeg kunne ikke se, at skabet stod åben. Døren stod åben, sådan så at man ikke kunne se. Altså den var kamufleret som en del af skabet. Og så når jeg gik hen imod den, så rammer skabslågen, den er sådan ned i hoftehøjde eller lårhøjde, så banker jeg lige benet, går lige ind i den her låge. Og jeg har sådan lidt, jeg får sikkert et stort blåt mærke på låret. Og sidder sådan der lidt og irriteret over, kæft hvor er det irriterende sådan noget, ikke? Så jeg er ikke helt så skarp lige til det her podcast, som jeg måske ellers er. Så du må lige bære over med mig. Men hvad kan man sige? Ja, lev sundt. Sørg for at lad være med at spise for meget. Og lad være med at spise for meget af kulhydrater. Lad være med at prøve at se, om du kan skære drastisk ned på sukkerforbruget, ikke? Men altså, en skefuld honning i teen, ikke? Altså et stykke mørk chokolade, 85%, ja, fint, ikke? Altså, det går sgu nok, ikke? Eller måske lidt yoghurt, eller lidt skyr med jordbærsmag, eller sådan et eller andet. Det giver jeg mig selv i hvert fald, ikke? Så kan det godt være, at det tager nogle måneder mere, før jeg er nede i vægt, ikke? Og so be it. Altså, det skal heller ikke være, det skal ikke være en pinsel, det skal ikke være sådan en, det skal ikke være sådan et mantra. Jeg bryder mig ikke om det der, sådan, hvor man tæller, der er 3 kalorier i det her, der er 4 kalorier i det der. Det gider jeg ikke. Det er livet simpelthen for kort til, ikke? Og det jeg skal have fået mere styr på, det er at afsætte tid til at komme ud og bevæge mig lidt mere. Og komme i form, og sådan så kroppen får nogle pulsudsving. Det er jo det er sundt, fordi det holder også kroppen i gang. Den går hen og bliver ladet, hvis man ikke bruger den. Og det er ikke sundt i det lange løb. Og så er der så noget, som man så ikke kommer ind på, men pas på dig selv. Jeg synes også, man skal bruge hovedet. Fordi jeg tror, at grunden til, at folk, der dør tidligt, eller hvad skal vi sige, af naturlig grund, det er fordi, de ikke har brugt hovedet. Man kan få en eller anden sygdom, skavank, blodprop, whatever, ikke? Men hvis man bruger hovedet og er klart tænkende og bruger det hovedet til de rigtige ting, som hovedet skal bruges til, ikke bekymringer, men hvad skal vi sige, eventyr til store planer og ting, man gerne vil føre ud i livet og ting, man gerne vil forstå osv., så udfordrer man hjernen, ikke? Der udfordrer man de små grå, som man siger. Og det tror jeg er mindst lige så vigtigt, end om man spiser det rigtige mad, ikke? Selvfølgelig, hvis kroppen ikke får det, den har brug for, ja, så syner man hen, ikke? Men hvad nytter det, at man har en sund krop, hvis man ikke kan bruge hovedet, så har man heller ikke rigtig brug for kroppen, vel? Så jeg vil sige, at altså, det vigtigste er sgu, at man bruger hovedet, og man udfordrer sin hjerne og sin bevidsthed, at man ja, holder den i gang, men folk er meget fokuseret, generelt er folk fokuseret på, hvad man kan se udad til, ikke?
Altså, man kan ikke se, om folk er stressede, eller man kan ikke se, om folk har negative tanker, eller om de er depressive. Altså, man kan få en fornemmelse af på deres opførsel, eller på deres ansigtsudtryk, måske, at der kan være et eller andet. Men folk kan jo skjule, hvordan de har det. Ja? Og det gør de i en stor udstrækning, tror jeg. Men langt mere, end de fleste forestiller sig. Jeg tror, de fleste mennesker, de har det egentlig af helvede til. Ja? Og det er måske det stramt at sige, at jeg har det af helvede til. Jeg tror ikke, de fleste mennesker har det godt. Der er altid nogle bekymringer. Der er altid noget, der ikke er, som det skal være. Der er altid noget, der er noget nyt, man skal have, og der er noget nyt, man skal gøre, og nogen andre skal tilfredsstille sig. Man hviler aldrig helt i sig selv, vel? Og nogle gange så finder man aflad i for eksempel i mad, eller i PlayStation-spil, eller et eller andet. Og nogen de bliver sådan afhængige af at dyrke fitness, eller altså sådan en OCD-agtig måde at angribe tingene. Og jeg synes, det er godt at dyrke motion, men hvis man ikke kan andet, end at man skal dyrke motion hele tiden, og man skal et eller andet, så jeg ser, om jeg kan skåne dig for lidt for meget støj. Så bliver det for meget, synes jeg. Altså, jeg siger de her kondi-freaks, som kun kan tænke på, nu skal de ud at løbe, nu skal de ud at cykle, nu skal de ud at hvad det nu er, de skal. Jeg synes, det bliver bare for meget, fordi det virker ikke som om, at det er... Det virker mere som om, det er et mantra for dem, end at det er noget, de sådan... Jeg går ud fra, at de kan lide det, men nogle gange virker det sådan som besættelse nærmest, ikke? Og altså, ja... Hobbies kan også være en besættelse. Hobbies går ind og bliver noget, som man eventuelt stort set kun bruger al sin tid på, og så... Men det eneste, man kan tænke på, det er, hvornår man skal dyrke den der hobby igen, ikke? Og det ser jeg lidt som et... Altså, hobbies er jo ligesom noget, hvor man trækker stikket ud og bare lever i nuet, ikke? Som en af mine lyttere også pointerede ganske, ganske korrekt. For ligesom at stresse af og koble den her fremtidsmentalitet lidt væk, så man du ved, lige kan slappe lidt af i sin bevidsthed. Men... Det kan godt tage overhånd, hvis det er, at man har så mange problemer i sin hverdag, eller ikke føler, at man får tilfredsstillet sin personlige mål, eller man bliver holdt nede af nogle andre, og du ved, kollegaerne er åndssvage, eller familien er mærkelig, eller hvad det nu er, så falder man ind i sin hobby, og det bliver ens liv. Og det kan være lidt, det er ikke farligt, men det kan være lidt en sovepude, hvor man så hopper derind i sin lille fantasiverden, når den virkelige verden bliver for hård, ikke? Og så prøver man at slippe udenom. Jeg tror bare ikke, det holder i det lange løb. Fordi man er nødt til at møde de farer og den frygt, der er, for at være sig selv og for altså, det der med at pakke det ned, man kan godt pakke det ind i noget i bevidstheden, men det er der stadigvæk, og det vil gerne ud. Og nogle gange så kommer det til at udtrykke på nogle andre måder, og det er man ikke nødvendigvis interesseret i. Det er man ikke interesseret i, vil jeg sige, vel? Så tingene skal bearbejdes, når det er, at man kan, så frem man kan, når man har overskud til det, ikke? For ellers så ligger det bare nære i en, og hverdagen bliver bare værre og værre, ikke? Og så, hvis man så hopper ind i den der fantasiverden, eller hobbyverden, eller hvad det nu er, så bliver det sådan det, der er modvægten til den her ubehagelige hverdag, som er så mærkelig og kedelig og underlig, eller hvad det nu er. Og så bare være opmærksom på det. Det med at filosofere, det er ikke svaret på alt. Altså, det er ikke svaret. Der er ikke noget svar i filosofi. Filosofi er bare en metode, eller en måde, eller en måde at angribe den måde, du tænker på, sådan så du finder ud af, om du egentlig tænker på en fornuftig måde. Men der er ikke nogen svar til dig. Hvad? Der er ikke, du kan ikke slå op i en filosofibog og sige, nu skal jeg gøre sådan, eller det her, det er godt for mig. Hvad? Og
det er også en af grundene til, at sådan nogle guide til livet, det er sådan noget bløverpis, ikke? Som en eller anden har siddet og, du ved, strikket sammen i sin du ved, lommefilosofiske selvfedme, ikke? Og det, altså, de fleste... Jeg kan ikke mindes, og jeg har aldrig haft hang til at læse sådan nogle bøger, vel? Ubevidst har jeg jo nok gået og ventet på, at der skulle komme sådan noget som filosofi til mig. Eller hvad det nu var, jeg manglede. Og det er ikke den vej, man skal gå for at guide sit liv. Fordi andre kan ikke fortælle dig, hvordan du skal leve dit liv. Du skal tænke over, hvordan du selv finder ud af det. Ikke? Du skal først finde ud af, at du har brug for at ændre noget. Hvis man går rundt i sin lalleglade verden og tror, at alting er fantastisk, jamen så tænker man jo ikke over, om der er noget galt. Og folk har også tendens til at dække over, hvis der er noget galt, så er det nogle andre, der er problemet. Det er ikke en selv, vel? Det er de andre, der er noget galt med, ikke? Og det er ikke nemt, fordi de fleste mennesker følger jo bare strømmen og gør som de andre, og har ikke noget incitament eller nogen tilskyndelse til at sætte sig ned og filosofere. Fordi man skal jo vide, at man har behov for at filosofere, som jeg har sagt flere gange. Og hvis man ikke opdager behovet, jamen så gør man det jo ikke. Ja? Og det er netop dem, som ikke tænker, som er problemet. Det er dem, der burde tænke, men ikke ved, at de burde tænke, der er problemet, ikke? Fordi de render bare rundt og tror, at alting er okay. På en eller anden måde, ikke? Og dem, der har tænkt over det, jamen de er i mindretal og kan ikke påvirke dem, som har brug for at tænke, fordi de mener jo ikke, hvad fanden skal de lytte til en eller anden filosof for? Og filosof er jo også blevet sådan en udvandet forestilling, så folk til det bare sådan nogle fjollede nogen, der render rundt og snakker om noget, som ligesom de latterliggjorde Sokrates, som levede i skyerne og snakker om mærkelige ting, som ingen kan forstå, ikke? Så hvad fanden skal vi bruge tid på sådan noget pjat for, ikke? Kan jo ikke bruge det til noget alligevel, ja? Giver ikke smør på brødet, hva'? Så... Den bedste måde, vil jeg sige, at tage fat, det er at sige, jamen, det er dit liv. Det er dit liv, det er din krop. Det er dit liv, det er din sundhed, der er på spil. Lad være med at kigge på, hvad andre gør, eller forventer, du skal gøre, eller danne dit eget indtryk. Lav din egen forestilling om. Altså, der er lavet undersøgelser om, hvilke typer mad, der er godt, og hvilke fordele og ulemper, der er. Selvfølgelig skal man da kigge på det, men det gør ikke noget. Jeg vil sige, det er vigtigt, at man gør sig sine egne tanker. Og lave sine egne beslutninger for, hvordan man... Altså, jeg kan godt lide for eksempel ideen om, at mennesket har i lange, lange, lange perioder i evolutionær udvikling været jæger og har levet af det, de fandt og det, de nedlagde. Og det var altså ikke korn. Det var ikke pasta og kartofler og sådan noget, vel? Og ris. Det var noget, man fik, da man lavede bondesamfund, ikke? Så i lang, lang, lang den største del af menneskets udvikling har vi levet i paleokost, ikke? Eller ketokost. Og det er en af grundene til, at vi har måske sandsynligvis har fået den store fedtklump inde i kranen, som vi kalder hjernen. Fordi vi har fået alt det animalske fedt, som så har udviklet sig til den hjerne, vi har, ikke? Sorry. Så ja, det giver mening for mig at sige, jamen vores gener er skruet sammen efter, at vi er hovedsageligt skruet sammen efter, at vi er jæger og samlere, ikke? Og ikke bundestenalderagtige. Og jeg mener ikke, at 10.000 år med bondesamfund er nok til at ændre 3-4 millioner års jægersamfund. Eller hvor langt
man nu kan gå tilbage en million år i hvert fald, ikke? Måske nok endda 2 millioner år, ikke? Og snakke om så Homo erectus, eller hvad de nu hed, de der æbemennesker. At det er, for mig er det, altså jeg kan godt lide, der ligger en filosofi, en forestilling op af, at nej, jamen det giver mening for mig at sige, jamen det er nok godt for kroppen, de ting, de levede af dengang, er sikkert det, som kroppen har vendet sig til og kan udnytte. Og det kan man jo sådan regne ud, hvad det er. De kunne finde bær, de kunne finde nødder, de nedlagde dyr, de spiste måske noget salat en gang imellem. Og hvis de fandt et bibo, ja, så kunne de måske få lidt honning eller sådan, ikke? En sjældent gang. Men det er den kost, man levede af. Det giver mening for mig, ikke? Og så er den simplificeret lidt, ved at sige, at den kost, som... Altså, man havde jo ikke paté i stenalderen, vel? Men derfor kan jeg da godt spise paté. Det er bare noget kød, der er blevet blandet med lidt, hvad det nu er. Også selvom paleofolk, de foretrækker siger, at man skal bruge ubehandlet kød, og der er sådan lidt, ja, okay. Jeg kan sgu godt lide en god paté, for eksempel, ikke? På et stykke stenalderbrød. Det smager godt. Jeg kan godt lide smagen, ikke? Jeg kan godt lide ost, for eksempel, og det havde de heller ikke dengang, vel? Men det grundlæggende princip bag det er, at det var en lav kulhydratindtag, de havde. Og det er ligesom det, der er humlen af det, ikke? Så, men tænk over din... Altså, jeg kan kun være enig i, at ja, men altså, du forlænger dit liv, du får en bedre kvalitet af dit liv. Du får en bedre energibalance i kroppen, og du får ikke de store energiudsving, hvis du skifter til en ketokur for eksempel. Og du får en bedre blodomløb og bedre sådan noget kropslig funktion af at dyrke motion. Og det er en af de ting, jeg selv skal blive bedre til. Så jeg tror, det var det. Jeg kan sgu ikke rigtig finde på mere at sige om det punkt. Og jeg tror også, at et par 20 minutter, det må være rigeligt. Så kan du have det. Vi ses næste gang.